Hej alle sammen og velkommen til min første storytime nogensinde. Der kommer til at være meget variety af videoer på min kanal. Så ja, det her er min første storytime i hvert fald. Og det er en særlig storytime. Det er en storytime om min første gang, jeg rød part. Så jeg det hele begyndt på en almindelig skoledag. Jeg gør mine bøger og min computer klar. Jeg er helt frisk og glad til at tage i skole og lære nye ting. Så tager jeg i skole, og jeg lige pludselig bestemmer min veninde, at jeg skulle prøve noget weed for the first time. Så ja, vi venter til en stor pause. Så tager vi ud, og vi sammen med vores anden veninde. Men ja, så ruller hun, og så sidder jeg der og sådan japper om det. Sådan, hvor meget skal jeg tage, bla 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 bla. Og så siger hun bare sådan, prøv at høre her, Josh. Du skal tage 2 til 3 suge, max 4, og så skal det nok gå okay. Fordi jeg var meget paranoid til at starte med. Jeg var bare sådan skeptical. Men sådan fucking, now we out here, I ain't going pussy out, you feel me? Så ja, hun begynder med at ryge, så er det lige pludselig min tur til at gøre det, og jeg tager en deep breath. Og så tager jeg en fucking hit af that shit.